starte med noget OZ0. Er der nogle OZ0-stationer? Ja, for sat. 0 og 10. 0 MC, var der flere? Det er. Den skal lige have igen. Nej, det er Mike. Men jeg får kun halvdelen der. Er der nogen, der kan høre, hvem det er? Ja, det er Kai. Vi prøver lige igen. Er der nogle 0-stationer på? Så springer vi til OZ1. Ja, det går helt. Er det der? JXR. 1JXR. Fox Yankee Mike. Fox, Mike. Fox, Yankee, Mike. Mike. Ja, Tango Alpha. S1STR. Var der flere der? Echo ind til mig. Kilo Alpha India. Der var en Kai, og der var en oven bag lige før også, som var der. Echo ind til mig. 6 DM, han vidste ikke, at han skulle vente til det blev 6 år. Og vi venter til ham senere, så. Eko ind til Mike. Hvad flere? Golf, Bravo, Victor. Det var John. DBV. Var der flere etter? Echo Oscar India. Tango. Eko Oscar India. Så det er Lima Whisky Tango. Lima Whisky Tango, ja. Var der flere etter? India November Hotel. India November Hotel. Var der flere etter? Så går vi til OZ2 stationer. Var der ingen OZ2 stationer? Så skynder vi os til OZ3. Kilo Tango. Var det Kilo Tango? Ja, det var det. Tak for det. Var der flere OZ3'er? Så springer vi til OZ4 stationer. Texas United. Det var 4 til O. Tak for det. Var der flere OZ4? Charlie Papa. Så var der en Charlie Papa. Flere. November Alpha. Og en November Alpha. Var der flere? Det var ikke tilfældet. Så går vi til OZ5 stationer. Var der ingen OZ5'er? Så springer vi til OZ6 stationer. Alfa Echo Victor. Alfa Echo Victor. Ja tak. Var der flere OZ6'er? 6 UL. Nej, godt skulle jeg komme for tidligt. Der var egentlig før. Hvad var det første, og det fik jeg ikke lige? Var det, det fik jeg ikke kommet igen? 6 unit fra mig. Ja, det ved jeg ikke. Det var 6 del til mig, der flere oven i hinanden. Ja, det gjorde jeg igen. Delta Mike, du får den lige først, så. Er det rigtigt, det var Delta Mike? Ham kan jeg ikke høre. Om det er godt, det var 6 del til mig. Undskyld, jeg kendte ikke lige rytmen der. Delta Mike, du er
noteret. Så var der en før Delta Mike. Hvem var det? 6 uniform Echo. Uniform Echo, du er noteret. Er der flere OZ6'er? Så springer vi til OZ7. Var der slet ingen 7'er? Så går vi til OZ8. Victor Oscar. Victor Oscar, det er noteret. Er der flere OZ8'er? November. Og november, du er noteret. Flere OZ8'er? Og 8. Der var en Y også. Ja. Der er også noteret step der. Var der flere 8'er? Så springer vi til OZ9. Charlie Brown. Der var Conrad Charlie Bravo. Var der flere 9 ser, og så afleverer jeg OZ9'er. Lima. Der var en Lima også. Og var der flere OZ9'er? 9JP. 9JP. Ja, det er noteret. Sierra Kilo Lima. Det er noteret. Flere OZ9'er. Sierra Mike November. Sierra Mike November, du er også noteret. Flere OZ9'er. Alfa Echo Hotel. AEH, du er også noteret. Flere OZ9'er. Hotel Bravo Mike. Der var en Hotel Bravo Mike, og så var der en mere lige ved siden af. Kan jeg høre, hvem var det? Lima Charlie Romeo. Det var vist live derude hjemme går aften. Var der flere OZ9'er? Så skal jeg høre, om der var nogle andre præfix, eller nogen, der ikke kom med i første omgang. Så skal de komme nu. OZ2 KVJ. Det var OZ2 KBJ. Du er noteret. Var der flere? Jamen, så vil jeg sige 73, og fortsat god aften her for OZ9 KG. Og repeateren, den er fri.